Hej. Jeg har lavet en problempunkt, der hedder, hvad udfordres velfærdsstaten af? Hvorfor er ældrebyrden en byrde? Og hvordan kan denne ændres til en ældrefordel, og det igennem hjælpe velfærdsstaten med at bestå? Hvis man ser på velfærdsstaten, så består den af en masse gratis ydelser, f.eks. gratis uddannelse, pensioner og andre overførselsindkomster, offentlige sygeforsikringer og meget mere. Alle disse ting, de skal selvfølgelig betales, så det kræver altså, at man får nogle skatter ind til staten. Velfærdsstaten, den udfordres af for få skatteindtægter, for så er det svært at betale for alle de ting, som man gerne vil lave i velfærdsstaten. Hvorfor ældrebyrden er en byrde? Ja, det kan ses på mange måder. For eksempel er det mange mennesker, der skal være på offentlig forsørgelse. Pludselig det er en meget stor udgift for staten at skulle betale til så mange mennesker. Samtidig kan man se, når den så vokser, så bliver det så endnu sværere at betale. Samtidig fjerner man en masse erfaring fra arbejdsmarkedet, og man laver samtidig en mindre lønkonkurrenceevne, fordi der er færre mennesker, der har lyst til at arbejde i længere tid, fordi de ved, at de kan få betalt deres pension. Man kan også se, at der generelt bliver arbejdet for lidt. For eksempel arbejder en arbejder normalt 1500 timer om året i dag, hvor en forælder til en af dem normalt vil have arbejdet 2100 timer om året. Så man kan altså enten til at arbejde nogle flere år, eller til at arbejde nogle flere timer i første omgang. Samtidig så er der færre i den arbejdende alder, og det vil sige, at der er færre, der skal forsørge flere. Man kan se det på figuren på side 173, hvor man kan se, at der i 2020 vil være ca. 2,5 personer til at forsørge en af de ældre. Og det er altså meget få til at forsørge ret mange. Ja. Ældrefordelen kan man godt ændre ældrebyrden til. Det kan man fx ved at hæve pensionsalderen, så man får en større mængde arbejdskraft, der har den her erfaring. Samtidig har man en større arbejdsgruppe, så der er mere lønkonkurrence til arbejdsgiverens fordel, så der er større engagement til at blive på til at investere i Danmark. Samtidig har vi mange lange uddannelser, man skal uddannes længere tid. Det vil sige, at folk ikke er så slidte, som de kunne have været, så de kan faktisk godt arbejde lidt længere. Problemet kan dog være, at man for eksempel fjernede efterlønnen, så var der faktisk nogen, der havde behov for at få en tidligere udgang fra arbejdsmarkedet, fordi de er slidte. For eksempel murer, der måske begynder på arbejdsmarkedet som 16- eller 17-årige, hvor de først står i lære, så får de altså arbejdet rigtig meget i deres tid, og kommer ikke først ind på arbejdsmarkedet som 26-årige, for eksempel. Og det gør altså, at de bliver nødt til at forlade arbejdsmarkedet tidligere, fordi deres krop simpelthen ikke kan følge med. Så der kan man godt se, at der ligger et problem der. Man kan altså konkludere, at der er mange udgifter i velfærdsstaten, som skal dækkes, primært af skatteindtægter, og det vil sige, at man skal altså have nogen, der betaler skat, og man skal helst ikke have så mange, der betale ting til, for eksempel overførselsindkomster, det vil sige, at det er et problem af mange pensionister. Der arbejdes for lidt i forhold til tidligere tider, og der er for meget frihed til den enkelte. Der er simpelthen for få, der skal forsørge for mange. Hvis nu man hæver pensionsalderen, så kan man se, at der er færre på forsørgelse, der er flere til at forsørge, og der er simpelthen flere, der bliver tvunget til at blive på arbejdsmarkedet noget længere tid, så vi får sådan nogle flere penge for den pension, vi senere giver dem, og for den uddannelse, man har fået gratis i første omgang. Det er dog negativt at fjerne alle overførselsindkomster og blokeres, for eksempel for efterlønnen, fordi der er nogle mennesker, der simpelthen har brug for den, fordi de